Hej, første sæt. Her er en lille film om det, der er det vigtige, eller noget af det vigtige, når vi taler om fordøjelsen og optagelse af næringsstoffer. En af tingene, I skal have fokus på, det er, at der er en meget stor overflade, specielt i vores tyndtarm. Og det er der, fordi at tyndtarmen er lavet, der er både nogle folder, som simpelthen gør, at den er ligesom rynket på indersiden. Og overfladen af alle de folder her, altså det lille bitte gule lag, man kan se her, det er ligesom yderligere presset op i sådan nogle totter, som man kalder for villi, tarmtotter eller villi, så der er sådan en helt tæt tæppe af tarmtotter. Og hvis man zoomer ind på overfladen af de her tarmtotter, så kan man se nogle mikrovilli, og de her mikrovilli, de består yderligere af en række celler, og de her små gule prikker, det er altså en enkelt celle. Og igen så overfladen på de her celler meget foldet. Så altså vi har folder, hvorpå der sidder nogle villi, altså nogle hvad det hedder, ja, sådan nogle folder, mikrofolder, som hedder tarmtotter, og på dem sidder der mikrovilli, og det er på den enkelte celle. Uanset hvad, så giver denne her struktur en meget stor overflade på vores tarm, som gør, at der bliver meget kort afstand fra de enkelte næringsstoffer til hver enkelt celle, som de skal optages over. Hele pointen med det her er, at man gerne vil have optaget så mange næringsstoffer som muligt. Og diffusion, som mange af næringsstofferne optages ved, foregår kun over en kort afstand. Yes. Her er en super vigtig figur, og jeg løber den kort igennem. Der er noget af det, som vi har snakket sammen om før, men altså hernede, der har vi en celle. Den går her. Overfladen af cellen har de her mikrovilli, altså overfladen af cellen, og det er den overflade, som vælger ind mod alt det blå her. Det er ligesom indersiden af tarmen, og så er der sådan et enkelt epitellag, hedder det, en tarmvæg, og så går det her over til blodet og lymfen, så det er ligesom kommet ind i kroppen. Og hvad er det, vi skal have transporteret ind i vores krop fra tarmen? Det er blandt andet kulhydrater, proteiner og fedtstoffer, men de er jo blevet nedbrudt i vores fordøjelsessystem. Kulhydrater bliver nedbrudt til monosacchariderne glukose og galaktose og fruktose. Proteinerne bliver nedbrudt til aminosyre, og så er der også enkelte proteiner, der kun bliver nedbrudt, altså hvor 2 aminosyre sidder sammen som dipeptider, eller hvor 3 aminosyre sidder sammen som tripeptider. Den her det er 1 aminosyre, 2 aminosyre, 3 aminosyre. Fedtstoffer bliver nedbrudt til monoglycerider, til lange fedtsyre og til korte fedtsyre. Ja, godt. Kulhydraterne her. Vi har talt om, nu skal vi snakke om, hvordan det kommer over, altså ind i cellen. Fordi en monosaccharid som fruktose her, eller som glukose, galaktose, det er nogle polære molekyler, altså vandopløselige, og de kan ikke umiddelbart selv trænge hen over membranen. De skal hjælpes. Og måden det bliver transporteret over på, det er, at der sidder et transportprotein her, og der sidder et transportprotein her. Og her, hvor der står faciliteret diffusion, det betyder altså, at der sidder et protein, som tillader fruktose at smutte over membranen gennem proteinet, hvis der er en højere koncentration herude end herinde. Og faciliteret diffusion igen til blodet, så hvis der er en højere koncentration herinde i cellen end i blodet, så vil det diffundere ind til blodet. Glukose og galaktose optages ved det, der hedder sekundær aktiv transport, og det har jeg en helt slide med lige om lidt, jeg vil gennemgå. Proteiner optages ved sekundær aktiv transport. Det er altså en anden form for transport hen over membranen, hvor der også er brug for et protein. Men der står det en aktiv transport. Vi kommer til den lige om lidt. Fedtstoffer, som sagt, bliver nedbrudt, og fedtstoffer det er jo fedtopløseligt, og de trænger bare hen over membranen.
Men det der sker, det er, at de korte fedtsyrer, de smutter hele vejen over til blodet. Hvorimod monoglycerider og lange fedtsyrer, de samler sig i noget, der hedder kylomikroner inde i tarmcellerne. Og kylomikronerne består mest af alt af triglycerider, men der er også lidt kolesterol og lidt protein i. Men de samles ligesom i sådan nogle, man kan kalde det sådan nogle små, ja, de hedder kylomikroner, og de ryger ud til lymfen. Og fra lymfen bliver så transporteret hen, og henne i nærheden af hjertet kommer de over i blodet. Men vi skulle tilbage igen til den der. Nej, her ser vi den her figur. Det er de her kylomikroner, der bliver optaget. Her har vi en lille bitte tarmtot her med nogle celler, der sidder rundt lidt. Vi har mikrovilli, og vi skal så have næringsstofferne optaget hen over membranen og ind i blodet. Og det er så vist heroppe. For eksempel et monosakkarid, der er optaget fra tarmen over i blodet. Så inde i de her enkelte tarmtotter, der er der altså noget blod, som løber ind i tarmtotten. Så optager den alle de her næringsstoffer. Og her det bliver fyldt, der kommer flere og flere af de her små næringsstoffer, altså aminosyre, monosakkarider og de korte fedtsyrer, bliver ført med blodet via portåren, stor blodåre, der går fra tarmen til leveren, og her bliver det videre omsat. Kylomikronerne, de ryger som sagt ikke ind i blodbanen, men ind i noget lymfe, der er i midten af tarmtotterne, og lymfen ryger så hen og kommer ind her, bliver indsat til venerne, der ryger ind i hjertet. Nå. Lidt mere om optagelsen. Her har vi optagelse af aminosyre. Aminosyre er polære, ligesom monosakkarider, de kan ikke bare smutte over membranen. Så det, der sker herover til højre, det er helt almindelig faciliteret diffusion, som foregår altid fra høj koncentration, altså hvis der er mere stoffet på den ene side end på den anden side. I kan se cellemembranen her, vi kan se transportproteinet, og hvordan de her stoffer de smutter ind igennem transportproteinet og kommer ud på den anden side. Det kræver ikke noget energi, men det kræver, at proteinet er til stede. Hvis vi tager proteinerne her, så er det altså denne her det er nogle af aminosyrene kan blive transporteret over sådan her, og andre har brug for sekundær aktiv transport. Der er jo 20 forskellige aminosyrer, så det er altså nogle kommer over ved faciliteret diffusion, og andre har brug for sekundær aktiv transport. Yes, monosakkariderne, der har vi jo 2 vigtige, altså der er mange vigtige, men specielt glukose, som jo er den enhed, der kommer ud fra alt det stivelse, vi spiser. Og det er rigtig meget alt vores pasta, brød, mel, grøntsager, frugt, you name it. Altså alt sammen opbygget masser af glukose i, og det skal optages, og det er en af vores hovednæringsmidler, glukose. Det bliver optaget ved sekundær aktiv transport. Fruktose, som jo er frugtsukker, og som også er halvdelen, altså vores bordsukker, det der saccharose, vi spiser, halvdelen af det er jo også fruktose. Fruktose, faciliteret diffusion, det er herover. Men det er altså kun fruktose. Nu kommer vi til den der sekundær aktiv transport, som altså også er lidt vigtig. Sekundær aktiv transport sker, et klassisk eksempel, ved glukose. Og hvad er det, vi ser her? Det er lidt rodet, det her billede. Men det vi har her, det er en celle. Den går her, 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 og så har vi de her mikrovilli. Der. Godt. Heroppe har vi tarmen, tarmhulrummet, og hernede har vi ekstracellulær væsken, eller blodet kan vi bare kalde det. Selve denne her celle, det kalder vi for tarmvæggen. Godt.
Nu skal vi have transporteret glukosen fra indersiden af tarmen og hele vejen herud til blodet. Det foregår på 2 måder. Der sidder et protein her. Det er et transportprotein, men til forskel fra dem, vi har i almindelig faciliteret diffusion, så er det her en kotransport. Og en kotransport betyder, at der skal bindes 2 ting, før at den kan fungere. De 2 ting, der skal bindes her, det er både glukose og natrium. Og både glukose og natrium det er jo en del af det salt, vi spiser, og som er i al vores mad. De skal altså være til stede, før vi kan optage glukosen. Når den kører, den her kotransport, så tager den glukosen og natriumen ind. Og når glukosen er kommet ind i cellen, så vil det ryge ud af cellen igen ved almindelig faciliteret diffusion. Men det, der er i den, det er, at den kører bare ikke af sig selv. Den er drevet af en gradient. Det vil sige, at den kører kun, hvis den får energi, altså bliver hjulpet i gang ved en aktiv proces. Og det, der hjælper denne her pumpe med at køre, det er, at der inde i cellen hele tiden bliver opretholdt et meget, meget lavt niveau, en meget lav koncentration af natrium. Natrium, den hvide her. Cellen sørger for hele tiden at pumpe natrium ud aktivt. Det vil sige, at cellen bruger en masse ATP på at pumpe det her natrium ud. Det er altså den måde, som cellen regulerer niveauet aktivt på at holde så lavt et niveau som natrium som overhovedet muligt inde i cellen. Sådan så man kan sige, der bliver en koncentrationsgradient, fordi koncentrationen af natrium vil være højere herude, end den vil inde i cellen, fordi det hele tiden bliver pumpet ud. Pumpet ud. Og fordi der er en koncentrationsforskel på natrium, så vil det meget gerne trænge ind gennem den her kotransport. Så det er altså koncentrationsforskellen af natrium, der driver det, at glukose kan blive optaget samtidig med. Herover har jeg taget et lille figur af natrium-kaliumpumpen, som den hedder, fordi den er varmt. Her er den lige vendt 180 grader i forhold til her, men pointen er den samme. Der bliver pumpet 3 natrium ud, 2 kalium ind, og det koster 1 ATP at køre den her pumpe 1 gang. De her natrium-kaliumpumper, de sidder overalt i kroppen. Specielt i vores nervesystem er der mange, men I kan se her også i vores tarmsystem. 20% af vores energi i hvile går på at bruge ATP på at pumpe natrium ud af vores celler. Men det er også måden, vi får optaget vores glukose på. Yes, håber det har hjulpet jer lidt. God fornøjelse med jeres små fordøjelsesmænd. Jeg glæder mig til at se dem. Hej.